Jeg hedder Helene Ferslev og er præst her i Jesuskirken i Valby. Sammen med jordemoder Charlotte Falk, der har jeg de her gravidsamtaleforløb, hvor vi sidder her i kirkerummet i mindre grupper og taler omkring forskellige emner, som rører på sig, når man er gravid. Det er sådan, at man tit glemmer, at når der bliver født et barn, så bliver der også født en mor og en far. Den fødsel kræver også tid og ro og omsorg. Samtalerne foregår her i kirkerummet, fordi det er et rum, hvor man kan komme, som man er. Og så er der jo højt til loftet og nogle smukke rammer, som også gør, at man kan åbne for de store og små spørgsmål, men måske også få nogle andre tanker, end man måske lige havde regnet med. Du får et rigtig godt fællesskab med andre gravide, hvor I ligesom sammen kan snakke om alle de ting, og der ikke er nogen tidsbegrænsning. Nogle gange kan ens venner og familie godt måske blive lidt trætte af hele tiden at snakke om graviditeten, men det er simpelthen det, der er kernen i de her samtaler. Der er god tid til at stille alle de spørgsmål og komme med alle de tanker, man kommer med.